Kender I mulighederne for at spare penge på annoncering på Google? Googles reklameregler ændres på grund af nye EU-regler. Disse ændringer kan øge effektiviteten af dine Google Shopping-annoncer med 20%. Spekulerer du på, om du automatisk vil drage fordel af dette? Desværre ikke. Visse kriterier skal opfyldes. Vi har opfyldt dem og kan tilbyde dem til din e-butik også. Klar til at maksimere dine annonceudgifter? Vores CSS-platform er løsningen, du har brug for kun 19 euro om måneden. Ingen skjulte gebyrer. Dine nuværende annonceindsstillinger forbliver intakte. Enkel integration. Plus, vores ekspertteam vil tage sig af det hele. Slut dig til over 1000 kunder, der allerede bruger vores tjenester. Bliver du den næste? Besøg verteco.shop.